det gode online-liv. Skærme fylder rigtig meget i de fleste familier, både for børn og voksne. De fleste børn er opvokset med en iPad eller en computer og får en telefon eller smartphone i løbet af indskolingen. I den forbindelse efterspørger nogle børn også en profil på de sociale medier. For nogle forældre kan det komme pludselig, og man kan derfor godt tage en beslutning på bagkant. Det skyldes i høj grad, at når først en i klassen får en profil, vil andre gerne følge trop. I den forbindelse kan nogle forældre føle et pres for barnet. Som forældre er man måske også bange for de sociale konsekvenser, hvis ikke de får en profil, og oveni skal forældrene ofte forholde sig til sætningen: jamen, alle de andre i min klasse er allerede på de sociale medier. Børns Vilkår anbefaler, at I som forældre prøver at nå til enighed omkring en fælles aldersgrænse for, hvornår man kan komme på de sociale medier. Sådan en aftale har mange fordele for det sociale fællesskab i klassen og på årgangen. Det er ligeledes vigtigt, at I som forældre tager stilling til rammerne omkring det at få en profil på de sociale medier. Det kan blandt andet være: hvornår skal mit barn tidligst have en profil? Hvad skal mit barn bruge profilen til? Hvordan sikrer jeg mig, at tonen er ordentlig? Hvordan undgår vi som forældregruppe, at nogle af de børn, der ikke har en profil, bliver ekskluderet fra fællesskabet?